Goddag og velkommen. I dag vil jeg vise jer, hvordan man bruger snidekoder og en hemmelig væg. Først skal I tage jeres telefon frem, og så skal I klikke op. Og så kan I taste jeres koder. Og så når jeg taster koden, så klikker I af. Hvad det nu end er, og så er I til. Men jeg har allerede tastet mine koder, så derfor ligger de herinde. Du kan gå ned. Og så cheat, og så kan I vælge det. Og så har jeg jeg har liv og våben, og så har jeg liv, og så har jeg kul. Og nu vil jeg vise jer, hvor vi skal hen. Vi skal herhen. Lige der. Og så ved I det. Og så kan vi gå i gang. Så skal vi lige slå hvorfor til. Og så flyver vi. Lalalala. Koldbæve. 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 Så springer I. Ja. Så flyver I bare. Ja. Der var en lille kold på det. Skyder lidt. Sådan der. Og så her er bilen. Skatten over alle skatter. Så kører jeg bare. Everybody. Skal det bare det så her? Så skal der bare at køre. Woohoo! Og hun lider godt med i rækken. Lad os gå se, hvad der gør det. Og så hvis I har liv og våben, så kan I gøre sådan her, og så er bilen helt ny. Det var dejligt. Okay. Hasta la vista. Og sådan. Og nu ved I det. Bare så ved det. Koldbæve, det styrer.